I det 10. år af belejringen, da håbet var svundet og modet sløret, samledes de sidste soldater sig omkring deres leder. Med list i blikket og en plan solid, taltes der til de trætte krigere. Lad os ikke længere forsøge at nedbryde folkets mure med sværd og flammer. Deres stolthed er stærkere end sten, men deres dømmekraft, den kan vi ryste. Lad os give dem det, de længes efter. Håb, svøbt i falske klæder. Så udtænkte de en plan. En hest skulle de bygge. Ikke hvilken som helst hest, men en mægtig en. Stor og rejst i træ, papmaché og flamingo. De fandt planker ved gadehjørner, papir i skraldespanden, og med tapetklister og gips formede de dens hvide krop, smuk, fredelig og ufarlig i sit udtryk. Den rejste sig som et symbol, ikke blot på forsoningen, men på et løfte om en ny begyndelse, et løfte om demokrati. Da hesten stod færdig, sendte de bud til folkets borgere. Ærede folk, vores våben har vi lagt ned, og vi er her for at slutte fred. Sammen med guddommelige kræfter har vi bygget jer en gave. Et tegn på fred og samarbejde. Med hesten bringer vi jer demokratiet. Folket samlede sig ved byporten. Nogen tøvede på denne gudsbenådede gave, mens andre så lyset i muligheden. For håb kan være farlig, når man er træt af krig og fattigdom. Og med et ønske om forandring i hjertet, lod de hesten rulle sig ind bag deres tykke mure. Der blev festet den aften. De dansede og hyldede den mægtige hest. Men natten, den er altid ærlig. Da mørket sænkede sig og gaderne lå øde, lød det første knirk fra hestens indre. Dens hvide papmaché og tape gav efter, og ud væltede de skjulte magter. Autokratiets soldater. En sandhed, der rummede alt andet end folkets stemme. Og da daggryet brød frem, lå stilheden tung over byens ruiner. Et forræderi forklædt som frelse, men født af bedrag. Og du har skrevet det? Hvad? Hvad er du for en? Jeg er for en. Jeg er bare passager ligesom dig. Jeg tror det ikke. Det tror du ikke?